Hvad skal vi i dag, Oliver? I dag skal vi simpelthen til Face-Off School Fight. Det bliver fuldstændig sindssygt. Det bliver brandvarmt. Det kommer så mange fede spring i dag. Ja, Brolly han kommer til at sætte til flipperne. Jeg transer på 12-12. Yep. Where's the boss? Where's the Vi er kommet i bussen, og nu er vi på vej til Ollerup. Ja, jeg gør. I dag skal vi til Face-Off School Fight. Og det bliver mega fedt. Ja. Hej vloggen. Vi er klar til at nedlægge Ollerup til School Fight i dag. Face-Off Ollerup School Fight er simpelthen inviteret PS på spring i dag. Hvad skal du lave på 12-12'eren? Jeg tror, jeg skal fyre en triple full half. Vi kommer til at smadre de andre hold. Hvad skal du lave i dag? Spring fra 10 meter vip. Der kommer måske et hop fra 10 meter vip i dag. Det gør der ikke med mig. Det gør. Nej, det gør jeg fandme ikke. Det gør. Længe lige lavet transition på dig nu. Hvordan? Vi er nu ankommet. Shut the fuck up. Vi er nu ankommet op på Ollerup. Vi er kommet derop til, jeg ved ikke om I kan se det, der så Ollerup deroppe. Vi skal spise vores madpakke nu. Og jeg er vildt sulten. Jeg er Vi er alle sammen rigtig sultne. Vi har kun fået morgenmad, og det var for 7 timer siden, nej 5 timer siden. Og vi har fået det bedste af det bedste. Vi har fået kajpasta. Det er det værste af det værste. Jeg havde kajpasta. Ej, jo, det gør jeg. Vi laver noget instant takeover nu, og så ser vi. Hvornår er det egentlig, vi skal ud og springe fra vipperne? Aldrig. Jo, jeg skal bare lige stå og kigge, og så ikke springe, fordi jeg er bange for højder. Svagt. Det er jeg også. Jeg tror altså, Magnus, var det fedt at vinde forbundsmesterskaberne? Ja, for os, når man er senior, så er det bare en kvalifikation til DM. Jamen, det var bare dagligdag, you know. Det var bare dagligdag. Det er bare sådan lidt, casual. Nu er vi ankommet til Ollerup, og det bliver mega fedt. Klar. Yay, ikke op her? Yay! Men kan Jesus egentlig lave kanonkugler i vandet? Nej, han dør bare. Nej, jeg tror bare, han rammer ligesom sådan. Ja. Du ved godt, der kun er 4 forskellige slags ærter. Der er grønne ærter, der er gule ærter. Der er dem, der er der, og dem, der ikke er der. Jeg håber, Du har optaget solid 20 minutter nu. 20 minutters, 2 sekunders content. Vi sidder her bare i sådan 2 sekunder i din blog eller sådan noget. For Steve. Oil up backrooms. Passion Steve. Passion Steve. Det kan du simpelthen ikke med. Nej. Nej, du fucker af. No. Du må ikke bare lave noget content. Skal jeg lave noget content, okay? Vi er lige lavet opvarmning. Det er lige lavet opvarmning, og det var utrolig banger. Det var sjovt. Fucking banger. Vi skal også lave noget Insta, det er egentlig rigtigt. Og så nu får vi egentlig bare at vide, hvor vi skal hen, og så skal der ske nogle banger ting, som vi ikke helt ved, hvad er. Hvem er klar på Double Trouble? Mig. Jeg kan ikke finde ud af double trouble. Jeg har aldrig sprunget på en double mini. Double Trouble, det er bare ståltramp og bane blandet sammen. Jeg kan ikke finde ud af banen. Du kan finde ud af ståltramp. Ja, hvorfor er det ikke en mini, jeg vil bare have? Ja, Bare giv mig en mini, så kører jeg triple. Jeg er rigtig bange, kan jeg godt indrømme. Jeg er fucking bange for de vipper der. Det er også. Jeg er sådan set også bange for DMT'en, og jeg er sådan set bange for det hele. Jeg var mest bange for vipperne, faktisk. Jeg er faktisk virkelig bange for alting. Det eneste, jeg hører, vi skal, det er double mini og så vipper. Jeg er mest bange for vipperne, kan Jeg glæder mig at lukke. Er du ikke bange for top 12'eren? Så 12 er sgu da fucking banger. Nå ja, du skal ikke lave en skid. Fuck dig, jeg skal Ej, køre triple. Jeg skal køre triple. Det er rigtigt. Update efter update. Vi skal ud i en swimmingpool. Det er så indenfor alligevel. Ja, her har vi lige en gange 3 speeder også, der går hen og klæder om. Nej, vi har ikke. Det har vi ikke. Vi har en transition. Det er den, de håbede, vi havde sprunget fra den der. Ja, det er den, de fleste havde håbet, vi skulle springe fra, men det skal vi sådan set ikke. Nej, jeg er ellers klar til at springe for 10 meter. Jeg er så klar på ikke at springe for 10 meter. Jeg havde hypet mig op sådan hele dagen. Bare klar til at springe for den der fucking 10 Jeg er virkelig... Og nu skal vi ikke. Jeg tror slet ikke, du falder, hvor glad jeg er for det her. Vi er ankommet i svømmehallen, og det er allerede vildt. Skal man lave hovedspring med den? Det må jeg gøre.
sker der lige nu? Vi er det er fedt og skal lave alle de der udfordringer, der står derovre. Jeg har planer om at stille op i signature move. Og måske noget synkron. Så vi ser. Status er, at vi lige har haft pause i en 3 kvarter, og nu skal vi sådan set til at lave battle mod Vejstrup. Og vi vinder. Vi vinder så hårdt. Vi vinder virkelig meget. Vi vinder virkelig meget. Jeg håber virkelig ikke, vi vinder. Jeg gider ikke til at lave flere battle runs. Jeg er så pisse bange for det her. Vi er nu blevet færdige med face-off. Det er den forkerte Hugo. Tak for i dag, gutter og gudinders. Håber I kunne lide at se med. Jeg siger det til vloggen, jeg skriver det til sidst, hvis vi tog på McDonald's. Husk at like og subscribe, så jeg kan få nogle penge. Og jeg betaler ham aldrig. Kun efter de der 5.000 visningstimer.